Hej piger. Hvad er det for noget, I har lavet derovre? I har sådan en mærkelig kasse med noget lys ovenpå. Hvad er det, I har lavet? Det er lavet sådan en kasse. Der er karse ned i? Okay. Hvad skal karset forestille et eller andet? Et land. Det skal forestille noget land. Og så har I, hvad er der mere nede i? Er der også vand nede i? Der er sådan noget saltvand. En sø. Noget saltvand. Hvad skal saltvandet forestille sig? Et sø. Et hav? Okay, ligesom der er saltvand ude i havet. Og lampen? Lampen skal forestille en sol. Og stenen, den skal forestille en sky. En sky. Og hvad sker der så? Hvad er det, der skal ske? Når lampen lyser ned på vandet, hvad sker der så? Så skal karsen vokse. Så skal karsen vokse. Hvordan kommer der vand op på karsen? Det er fordi, at vi har taget vand på det, der ligger der. Okay, og hvad er der ved at ske? Er der andre ting? Får den vand også fra andre steder fra? Fra søen. For søen. Hvordan kommer vandet op på karsen? Det ved jeg ikke. Er det noget med at lampen den varmer vandet op? Ja. Og så, hvad sker der så med vandet, når det bliver varmet op? Så kommer der vand ned. Ja, så fordamper vandet, ikke? Og så fordamper vandet, og så samler det sig derover, hvor jeg har lagt en sten, som er vores sky, og så regner det ned på karsen. Så karsen vil vokse. Det er altså en rigtig fin en, I har fået samlet derovre. Her der skal vi til at lave et eksperiment, hvor det skal forestille en en skjoldvulkan. Altså, så har vi her, der har vi noget natron med vand, og så har vi noget eddike og vaskemiddel. Og så skal vi så lige hælde det her op i, når vi lige blander lidt. Vi nu skal have det her nede med polystyrke, og alle små her, så vi kan se. Hvad er det for noget vand, I hælder op i? Det er ferskvand. Er det ikke normalt vand? Saltvand. Det er almindelig ferskvand, I hælder op i hvad? Oven på hvad? Det er salt. Oven på saltvand. Sådan der. Gå op. Er det nok det der? Ja, det tror jeg. Hvad skal I så gøre nu? Skal vi putte ægget i? Uden at der rører i det. Og vi skal huske at røre først. Hvad skete der med det gamle æg? Det gik i stykker på grund af mig. Så må vi jo se, om vi kan finde et nyt æg. Jeg tager ægget ned i. Skal man gøre det hårdt eller forsigtigt? Vi gør det forsigtigt. Meget hårdt. Jeg tror ikke, det er det. Det er mega hårdt nok. Kom. Nej, hold det. Skal meget Du hælder lige mere rundt. langsomt. Det er meget. Hallo, det er for hurtigt, det er for hurtigt, det er for hurtigt. Det er for hurtigt. Hurtigere. Tæt. Hurtigere. Tæt. Nej. Ja. Anden gang. Det fungerer. Ødelæg det. Hvor ligger ægget henne nu? Det ligger i midten, mand. Svæver det? Det skal ligge deroppe. Nej, hvor er I gode, drenge. Her kan I se, om vi har lavet om Pangea. Og sådan her så det ud for cirka 300 millioner år siden før vores tid. Det her, det er den nordamerikanske plade, og det er den sydamerikanske plade. Det her det er den eurasiske plade, og den afrikanske plade, og den antarktiske plade, stillehavspladen og indo-australske plade. Og det er sådan, det flyttede, eller det startede med at flytte. Og sådan ser det ud i dag. Flytter de sig hele tiden, eller er det noget, ligger det sådan i dag? Det flytter til 3 centimeter herovre. Det flyttede hele tiden. Nu skal det! Det er det!